Har du trægulv, som du hverken ønsker at lakere eller oliere på, men som du egentlig bare ønsker at give en gang almindelig natursæb, så har vi for Junkers en natursæb, der både findes i klar og som her i hvid, som egentlig går ind og effektivt beskytter dit trægulv mod almindelig slid. En natursæb holder ikke så lang tid, så derfor skal den holdes ved lige, typisk hver anden tredje uge. Så minimum skal man vaske gulvet, men for hver gang man faktisk vasker gulvet, så laver man en lille bitte hinde i gulvet, som egentlig går ind og beskytter, ligesom en lak og en olie vil gøre. Den bliver selvfølgelig brudt efter op til to til tre ugers tid, og så skal man egentlig bare behandle den igen. Jo flere, hver gang du lægger et lag på, det er ikke noget med, at du kommer til at se uens ud, fordi der er et sted, du slider mere end andet. Den går egentlig ind hver gang, og så sætter, så det bliver ensartet. Junkers natursæb er et helt almindeligt vandbaseret produkt, og er super nem at have med at gøre. Vi anbefaler egentlig bare, at du bruger den sammen med din gulvskrub, eller hvad du nu end bruger derhjemme på dit gulv. Og så er det egentlig bare at køre på.